Når I kommer til huset, så er det første ting, I skal gøre, det er at åbne for vandet herude ved vejen. Og det gør I ved at tage den her sten lidt væk, og så åbne låget, og I kan se, nu er det lukket. Og det I skal gøre, det er at dreje den her parallel med rør, så er det åbent nu. Og når I kommer ud, eller I skal hjem igen og forlade huset, så lukker I igen, som vandet bliver lukket til huset. Efter I har åbnet vandet, hovedhanden ved vejen, så skal I op den sti op til pumpehuset, og den der 3000 liters vand, som ligger herop, eller står herop. En tunge dreng. Og så skal I åbne den der hande. Nu står det åbent igen som parallel med røret, og hvis jeg gør det her nummer, så er det lukket.